hvad man ikke opdager, når man optager. Altså, hvad man ikke opdager i skorperne, når man er så heldig og opfindsom, at man finder en bladskubber. Se nu, hvad jeg gør her. Prøv at se, hvor effektiv den er. Helt ned til jordbunden skal den. Helt ned. Kan vi komme lidt ud i lyset? Sådan der. Se, hvordan den kører vandret. Skubber man bladene op. Det er smart, hva'? Ja. Og hvad finder man så? Og så er det, man skal lige lægge pinden fra sig et øjeblik. Og så kan man jo eventuelt tage en anden lille pind. Fordi under bladene, der gemmer sig jo en masse spændende ting af små dyr, der har gravet sig ned i vinteren. For nu bare se en regnorm, der bor her. Vi kan lige vippe den op. Kan vi få den op til kameraet her? Ja, vi kan godt lige... De er nemlig sådan... Kan den ligge sådan der? Et fint eksemplar. Et fint eksemplar. Ja. Jeg tror, det er nok for... Det er godt. Det var første lektion. Hvordan man bruger en bladskubber.